Ja, så hovedet bliver jo ikke ligefrem mindre. Godmorgen, venner. Jeg havde egentlig ikke planlagt at vlogge i dag, fordi at jeg har lige været indlagt i nogle dage, fordi der er nogle problemer med min knæ. Det er fredag i dag, og jeg skal lidt nogle hyggelige ting. Alexander skal i sommerhus hele weekenden, så jeg skal bare hygge mig med en masse piger, og klokken er lige nu 7:32. Jeg har en morgenmadsaftale 9 med en kollega. Så jeg tænker, jeg skal til at gøre mig klar. Kom med på nogle dage i mit liv her hen over weekenden. Nå, jeg kom ud af døren og er på vej op på Falmouth. Virkelig øvvejr i dag. Total efterår, men også lidt hyggeligt. Jeg er i hvert fald sulten nu og glæder mig så meget til at spise. Hvad sker der så for det her? Oktober og jul. Fedt. Det her, det er Victoria. Hej. Min lavkageveninde. Vi får lækker morgenmad. Må jeg lige se dit lys? Ej, det er mega pænt. Nå, venner. Victoria er lige gået, og jeg tænkte lige, at jeg kunne vise min lys. Det er altså ret hyggeligt at sidde og male på lys, synes jeg. Men jeg har lavet de her det er sådan nogle cremelys med sådan noget. Altså jeg ved ærligt talt ikke helt, hvad det er, men det ligner jo lidt sådan noget grænagtigt. Jeg synes, det var meget cute. Og så endte jeg med at lave den her, som virkelig står skævt. Hold da op. I sådan en fin grøn med nogle æren på. Og så skal jeg lige vise jer noget, jeg købte i går. Prøv lige at se den der. Er den ikke bare sindssygt flot? Og så købte jeg et kæmpe lys også. Jeg er altså virkelig gået i efterårsmode. Nu ringer lægen. Det er Isabella. Hej Isabella, det er Frederik fra Hæmatologisk Ambulatorium. Hej. Du skal arbejde på Odense i dag. Jeg skal lige en tur rundt og hente nogle ting. Jeg var indlagt i sidste uge. Det passer ikke, det er den her uge. Og der var noget medicin, jeg ikke fik med hjem. Så det skal jeg op og hente på hospitalet nu. Og så skal jeg lige hente nogle pakker. Så det tror jeg lige, jeg vil gøre. Jeg lader lige jer blive hjemme, fordi det er ikke sådan super spændende. Det vil jeg lige gøre nu. Jeg vlogger. Vil du sige hej til vloggen? Hej vloggen. Jeg har sgu besluttet mig for at bestille Wolt. Men spørgsmålet er jo bare, hvad har man lyst til? Det bliver sgu en pizza. Så er der mad. Jeg skal så meget lige skifte til noget hyggetøj nu. Jeg vil se Gift ved første blik nu og spise min mad. Hold da op, jeg er rød i hovedet. Hvad sker der for det? Jeg ligger og har fundet blandt selv slik frem. Og ser stadig Gift ved første blik. Har ordnet mine fusser. Ikke lige så af, hvor mega tykke de er. Men altså, jeg har vildt meget væske i fødderne. På grund af det der skide medicin, jeg tager. Det var nok ikke super længe inden, at jeg går i seng. Venner, jeg ser lidt skør ud lige nu. Den er faktisk næsten 9:30 allerede. Jamen, jeg tror faktisk bare, jeg havde egentlig brug for lige sådan en slow morning, så jeg har faktisk bare lagt på sofaen. Og nu har jeg lige lavet mig en lille iskaffe med pumpkin spice. Og så har jeg taget en hårmaske i mit hår, og selvfølgelig mine eye patches. Og det her, det er faktisk
de sidste. Men i hvert fald, så skal jeg lige filme en kampagne fra Lux Plus med noget hudpleje, som jeg har modtaget. Men allerførst, så skal jeg lige i bad. Og så ellers er planen i dag, at jeg har nogle søde veninder, der kommer og besøger mig. Det er nemlig sådan, at jeg i marts måned, det passer ikke, juni, der holdt jeg en livsfest for alle, jeg kendte. Fordi at jeg jo ligesom var helbredt, og det skulle fejres. Og så fik jeg af en venindegruppe sådan en hyggedag, så de kommer alle sammen i dag. Og vi skal ud og spise noget frokost, og vi skal ind på smykbar og lave smykker, og vi skal bare, ja, hygge. Og jeg glæder mig faktisk virkelig meget til det. Jeg tror, det bliver så hyggeligt. Altså kan man ikke komme med Hvad siger du, Karo? Fuck. Nå, alt begynder på. Hey venner. Det er lige ret meget senere. Klokken den er faktisk blevet 5. Og mine veninder er kørt tilbage mod Nordjylland. Så nu er jeg mutters alene igen. Jeg har lige en pakke, jeg skal have hentet. Og så skal jeg også lige aflevere nogle pakker. Så jeg tror lige, jeg vil gå mig en lille tur. Jeg kunne også godt lige bruge noget frisk luft, tror jeg. Fordi jeg skal jo sådan set bare være i lejligheden-agtig resten af dagen. Jeg havde egentlig en aftale her til aften, men hun er desværre blevet syg. Så jeg tror, jeg vil gå mig den tur her og lave noget lækker Hello Fresh til aftensmad. Måske lægge en lille ansigtsmaske og bare hygge lidt. Hey, det er lige vildt meget tid senere. Jeg endte sgu med at falde i søvn på sofaen, og har faktisk bare lagt og set YouTube i, jeg ved ikke hvor lang tid nu. Klokken den er faktisk 11:15. Jeg vågner over sygt tidligere om morgenen, så jeg var bare virkelig træt. Så fik jeg sindssygt ondt i maven, og jeg tror måske, at det er noget af det medicin, jeg lige tager pt, som lige sådan satte lidt gang i min mave. Så jeg har faktisk bare virkelig haft total slapper lørdag aften, hvilket også kan noget. I hvert fald så er jeg rigtig meget på vej i seng. Vi ses i morgen. Det er blevet søndag, og som I nok har kunne se, har jeg haft en meget stille og rolig, afslappende morgen. Klokken er 8:30 nu, og jeg får en veninde på besøg til morgenmad her klokken 9. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg begynder at preppe lidt morgenmad. Gør klar til, at hun kommer. Klokken den er blevet 12. Jeg er gået i gang med at lave noget frokost. Jeg er virkelig sulten. Det bliver sådan en lille fin Hello Fresh pizza. Det er faktisk bare det, jeg laver nu. Min veninde er taget hjem. Det var mega hyggeligt. Og Alex han er på vej hjem. Nu skal vi på Pumpkin Farm. Glæder du dig? Yeah. Det bliver da bare hyggeligt.
Alaska. Så er der både pumpkins. Vi er på vej ned at handle, fordi vi skal have ting og sager. Snacks. Cola Zero. Cola Zero. Og så skal jeg handle ind til, at jeg kan bage alt muligt, fordi jeg er totalt i efterårs stemning. Vi er sgu taget i sauna. Shit, jeg er tomat i hovedet endnu. Hold da op.